Vi udvikler vores maskiner i tæt dialog med kunderne. Fra den første idé til det færdige værktøj arbejder vores ingeniører og værktøjsmagere sammen for at sikre, at løsningen passer præcis til kundens behov. Vi starter altid med design og konstruktion, hvor vi udnytter vores erfaring og 3D-teknologi. Derefter producerer vi på vores egne maskiner og tester dem grundigt og leverer en løsning, der er klar til drift. Vores kunder er primært virksomheder inden for medico- og farmaindustrien, hvor der stilles meget høje krav til præcision og driftssikkerhed. Vi ser os selv som en sparringspartner. Vi lytter til kundens udfordringer, udvikler idéer sammen og finder frem til en løsning, der giver mest værdi for kundens produktion. Når vi bygger værktøjer og maskiner til medico- og farmaindustrien, er der ingen plads til fejl. Præcision betyder, at slutproduktet lever op til de højeste standarder, og det gør det hver gang. Vi har fokus på kvalitet i alle led, fra design, materialevalg til fremstilling og til test. Vores erfarne medarbejdere og moderne teknologi gør, at vi kan stå inden for hver eneste løsning, vi leverer. Det betyder, at vi har en unik viden og erfaring, som vi kan trække på. Vi har set mange udfordringer gennem årene, og det gør os i stand til at finde løsninger, hvor andre må give op. Vi vil fortsætte med at investere i ny teknologi og udvikle endnu mere specialiserede løsninger. Samtidig vil vi fastholde vores tætte relationer til kunderne. Det er kernen i Gruber. Mange af vores processer er unikke, ligesom vores kunder.